Mod hammet og drejer rundt og her igen. DJ, kigger er lukket hernede. Stop, DJ. Sådan, DJ, du er simpelthen for vild. Han gør twist til den store kigger. Og her kommer han. Rasmus Stenberg. Og han er fuldstændig suveræn. Rasmus DJ vinder Spring Session 2008. 1000 euro. Invitation til næste år. Pokalen, æren, alt. Mange tak. Jeg lige valgt at være virkelig langt. Rasmus.